Udgangspunkt i barnets tarv. Og som udgangspunkt, så skal man altid have det for øje, at det er børnene og ikke moren eller faren. Du siger, at det er kvinden, der har alle rettigheder. Så er det jo ikke rigtigt. Der er nogle mænd, som ellers tidligere havde meget dårlige muligheder for at se deres børn vokse op, at de lige pludselig har fået lov til at spille en aktiv rolle i deres børn. Det betyder utrolig meget for os mennesker jo, at man er sammen med nogen, man godt kan lide at være sammen med. Men det betyder også utrolig meget for børn at have deres forældre. Selvfølgelig de vil med mor. Hvis du spørger dem, måske de kan ikke uden mor. Men vi skal sige, hvad skal.